Nej, vi er et meget, meget nyt parti, og bare det, at vi hedder Veganerpartiet, gør, at vi oplever rigtig mange fordomme. Folk kan ikke helt forstå, hvad det er, det her det handler om, og hvorfor det overhovedet er, at vi skulle have en rolle i politik. Så det her foredrag, det handler om, hvad det er, der er vores politiske grundlag, og hvordan det er, at vi tænker politik ud fra det, at vi hedder Veganerpartiet. Men så vi kommer ind på en masse ting i løbet af det her foredrag, og til alle i hvert fald vores fundament, så I har det fundament, eller det fundamentale grundlag på plads for, hvem det egentlig er, vi er, og hvorfor vi passer ind i politik generelt. Mit navn er Lisel. Jeg er veganer på 5. år. Jeg har en familie, det vil sige en mand og 2 børn. Og lige siden jeg begyndte at være veganer, stort set, så blev jeg også aktivistisk. Det er den her retfærdighedsfølelse. Når man ser, der noget galt i verden, så har jeg sådan en lille aktivist-ild, der brænder indeni, så jeg er jo nødt til at råbe op og gøre et eller andet ved det. Og jeg har gået på Københavns Universitet, hvor jeg både har læst antropologi og teologi. Og så har jeg fundet Veganerpartiet, hvor jeg tænker, at det er den perfekte platform for mig og min aktivisme, den måde jeg godt kan lide at lave aktivisme på. Og ja, og det er bare dejligt at være en del af. Så lige nu er jeg fuld tid for Veganerpartiet, og ja, prøver at få styr på alt det politiske og det politiske udad til og så videre. Andre. Jamen, så kan jeg tage en tog kaffe. Hej, Jøj. Ja, så det er bare så, I ved, hvem det er, der står og taler for jer her. Så som sagt, det her det er vores politiske grundlag, vi skal igennem. Vi skal snakke om de værdier, vi har, som i høj grad også handler om personlig frihed, men også værdier som ansvar, empati og medfølelse. Og vi skal igennem vores politiske ideologier, jeg vil sige lidt om vores mærkesager også. Og så er der tid til lidt spørgsmål bagefter, hvis der er et eller andet, I lige sidder og brænder ind med, som I ikke synes er blevet besvaret i løbet af foredraget. Mm-hmm. Det er sådan, vi hører rigtig meget kritik, og rigtig meget af den her kritik går ud på, at de er meget uforstående over for, hvordan veganisme overhovedet kan være politisk. Og til det har jeg sådan en meget fin lille illustration. Vi har noget, der hedder dyreværnsloven. Dyreværnsloven er bestemt af politikere. Den handler om lovgivning. Men veganisme handler om det her med dyrerettigheder, og det her med, at dyrene har ret til at leve i fred og ikke blive afledt ind i et systematiseret system, hvor de dræbes på samlebånd og alle de her ting. Så bare det med, at dyrerettigheder, det handler generelt om rettigheder. Rettigheder, det bliver bestemt af lovgivning, og lovgivning er jo politisk bestemt. Så allerede bare ved den lille tankevirksomhed, der kan man komme frem til, at dyrerettigheder og veganisme handler i den grad om politik, fordi politik er lovgivning om rettigheder. Men det er jo sådan her, at indtil videre så har den veganske, hvad kan man sige, aktivismeform udelukkende været græsrodsbevægelser. Græsrodsbevægelser er rigtig vigtige, og det har de været i enhver frihedskamp, der nogensinde har været. Om vi snakker om kvindekampen, slavekampen eller noget som helst andet, jamen så er det startet med, at der er nogle græsrødder, der slår sig sammen, laver nogle foreninger og begynder at lave noget larm. Og på et eller andet tidspunkt, så er der gået politik i den. Så er der kommet det her top-down også. Og når det så sker, der både er græsrødderne, der råber op, og nogle politikere, der begynder at tage det seriøst, jamen så er det, at man virkelig kan begynde at lave nogle ændringer på samfundsniveau. Så i enhver kamp om hver frihedskamp på en eller anden måde, retfærdighedskamp på en eller anden måde, er startet med nogle græsrødder, startet med nogle foreninger, nogle organisationer, der larmer lidt, og på et eller andet tidspunkt er det blevet politisk. Og det er det, vi kan se nu, det er det, vi kan se, at tiden den er åben overfor. Rundt omkring i verden er der indtil videre omkring 20 forskellige veganske partier, eller partier med dyrene på den største plads i deres prioriteter. Bare nede i Holland, der har vi Party for the Animals, dyrenes parti, som lige nu står til at have få 9 mandater i Folketinget, deres parlament, næste gang der er valg, som er om 2 år. Sidste gang fik de 5 mandater, i det hele taget har de 4 valgte mandater på både regionalt, lokalt og altså nationalt niveau, men også i EU.
Så der sker rigtig, rigtig meget på den her front. Portugal tilbage i oktober fik 4 mandater også ind i deres folketing. Og i det hele taget, så begynder der at ske noget omkring det uacceptable i, at vi synes, det er socialt acceptabelt at afle alle de her dyr, som vi gør med de konsekvenser, som de har for os. Så vi ønsker ændringer i samfundet. Og de ændringer, det består først og fremmest af, at vi ønsker, at der skal mere etik i politik. Vi ønsker et etisk grundlag for politik i Danmark, hvor det ikke er socialt acceptabelt, at vi behandler andre på en måde, som vi jo i bund og grund alle sammen er enige om, ikke er i orden. Det her med, at vi skal have frihed til at gøre, hvad vi ønsker os i verden, ingen tvivl om det. Men den frihed, der begynder vi at stille spørgsmål, når det så begynder at skade andre. Særligt, vi begynder at tænke, hvad er det for et ansvar, vi har for ikke at skade andre. Så i det hele taget, så ønsker vi det her med, at vi får lavet en mere etisk lovgivning. Og det synes de andre partier jo også, at de gør. Ingen tvivl om det. Men det er rigtig meget opvejet af, om det er liberalt eller socialistisk, eller hvad det er for en gren, vi hopper ud i, hvor vi generelt bare mener, jamen, politik skal handle om etik helt fundamentalt. Det skal handle om de her kerneværdier, som vi alle sammen deler i bund og grund. Vi deler alle sammen kerneværdi om, jamen, hvis ikke det er nødvendigt at skade andre, så skal vi naturligvis ikke skade andre. Der kan være nogle situationer, hvor det rent praktisk er umuligt, men i bund og grund, så skal politik laves ud fra det etiske fundament, mener vi. Og det er det, vi rigtig gerne vil have frem. Og det er jo sådan bare et eksempel på, hvordan vi ikke har etiske love generelt, eller lovgivning følger samfundets moral, hvor samfundets moral er lige nu. En gang var det moralsk forsvarligt at have slaver, for eksempel. Men da vi så fandt ud af på samfundet, at det skulle egentlig ikke i orden, først der blev lovgivningen lavet. Så ofte følger lovgivning efter den menneskelige udvikling i etik og moral. Og det er der, hvor vi mener, at tiden den er inde til, at vi får gjort op med den politik, vi har i dag, og helt generelt laver fundamentet om, hvorfra vi tænker politik fra. Vi skal alle sammen tænke over, hvad det er for nogle fodspor, vi sætter i verden. Men vi ønsker generelt at tage de fodspor lige at træde et skridt tilbage. Det er lidt også det, jeg lige nævnte før. Det har man lige at skrive træde et skridt tilbage. Og ikke fortsætte med alt det der, vi plejer at gøre sådan her. Vi plejer at tænke politik sådan her. Der plejer at være de her fløje politik, der plejer og plejer og plejer. Hvor vi har det sådan, plejer og død. Altså, der hvor vi er på vej hen, er ikke et skide godt sted, vi er på vej hen. Rent samfundsmæssigt i forhold til, hvad det er, der sker rundt omkring. Ikke mindst i forhold til vores fundament, jorden. Altså, det er vores vigtigste fundament, det er, at økosystemerne fungerer. Det er dem, der skal nære os alle sammen. Det er sådan et basalt behov, vi har. Og hvis det behov ikke er i orden, så mener vi ikke, at vi skal begynde at lege med alle mulige andre ting. Lad os lige få fundamentet i orden, og så kan vi bygge op derfra. Kan jeg til at trykke tilbage. Så vi kunne rigtig godt tænke os det her med, at vi alle sammen begynder at overveje, hvad det er for nogle fodspor, vi sætter i verden. Og som politiker, jamen så får man en stemme ud til rigtig, rigtig mange mennesker. Og vi kunne godt tænke os at være med til at påvirke generelt i en mere etisk retning i Danmark. Og have det her fælles ansvar sat ind, at det ikke kun handler om et politisk ansvar, at det ikke kun handler om virksomhedernes ansvar, men det handler om, at vi alle sammen finder et sammenhold i at tænke, hvad er det for nogle fodspor, vi sætter i verden individuelt. For vi synes simpelthen ikke, det er i orden, at både politikere og almindelige mennesker og virksomheder lukker øjne og ører for de ting, der foregår. Vi ved alle sammen, at det er sådan her, vores verden et eller andet sted ser ud. Vi ved alle sammen, at der bliver mindre og mindre vild natur. Vi ved alle sammen, at der stadig er social uretfærdighed rundt omkring i verden, og også i Danmark. At der er steder, hvor fattigdommen vokser, også i Danmark. Så etik handler også om, at vi ikke skal lukke øjnene for det, der sker. Etik handler også om, at når forskerne kommer med alle deres store rapporter, vi har brugt millioner af kroner på at uddanne de her forskere i det, de laver.
Og når de så kommer med deres rapporter, så lukker vi øjne og ører for dem, når de kommer med deres konklusioner. Og det synes vi ikke er i orden. Det synes vi er etisk uforsvarligt. Hvis forskerne siger, at 2 plus 2 er 4, jorden har det sådan her, derfor skal vi gøre sådan her. Ah, det mener vi ikke er i orden. Det mener vi er etisk uforsvarligt. Det skal tages alvorligt, når de siger, at det haster, så er det fordi, det haster. Så nytter det ikke noget, at vi lige tænker, ja, men den her industri synes noget, og den, de her penge og de her ting, og det er, sådan, det, her, det, det er etisk uforsvarligt. Og det vil vi rigtig gerne gøre noget ved. Så det handler om rigtig meget, at vi gerne vil påvirke folk til at tænke over de her fodspor, men også, hvad er det for en verden, vi ønsker at skabe sammen? Er det den her verden, hvor vi lukker øjne og ører? Eller er det den her verden, hvor vi kan opleve noget mere kærlighed, medfølelse, ansvar for hinanden? Så de her kerneværdier, som vi har, og som vi mener, vi deler med alle i det her rum, og i Danmark egentlig, det er det her med empati og medfølelse. Men naturligvis også personlig frihed, vi alle sammen ønsker at have. Og det her, hvor vi lige skal komme tilbage til kritikerne, så er vi ikke et forbudsparti, bare fordi vi hedder Veganerpartiet. Det handler ikke om, at nu skal vi ud og forbyde kød. Hvis man har lyst til at spise kød, om det er et roadkill, eller hvad det er, så kommer vi ikke at hive det ud af hånden på jer overhovedet. Men det handler bare om, rent etisk, at vi lige træder et skridt tilbage og lige tænker os om, hvad er det for nogle fodspor, jeg sætter i verden, og er det nødvendigt for mig at være med til at støtte f.eks. en industri, hvor der foregår lidelse, ikke? Eller være med til at lukke øjnene over for de skader, der bare generelt sker, eller den fattigdom, der er, eller den diskrimination, mange oplever, osv. osv. Så det handler rigtig meget om respekt, men det handler også om ikke at være bange for forandringer, ikke at være bange for at være lidt modig og træde ud af alt det, der hedder plejer, og ture være anderledes, og ture tænke det helt anderledes. Og hvordan er det så, at vi vil komme i gang med det her politiske projekt med at skabe noget mere, et mere etisk fundament for politik i Danmark? Det vil vi gøre med to ideologier, hvor alle vores beslutninger kommer til at blive taget ud fra. Næsten alle vores beslutninger. Der er lige en finte der. Den kommer vi også tilbage til. Den første ideologi, som ikke kan overraske, det er veganisme. Vi mener i den grad, at veganisme er vejen til at skabe en verden, hvor de beslutninger, der bliver taget, hviler på et etisk fundament. Og vi er udmærket godt klar over, at langt derude, men der vi har det her veganske utopia, det ligger helt herude, at det er super fint, og det er et fint mål at have. Det der med, at man i det mindste har et mål, der hedder et vegansk utopia, hvor der aldrig nogensinde er nogen, der lider overhovedet. Drømmescenarie. Og det er okay. Man må gerne drømme. Fordi de drømme er også det der med, hvor man begynder at tage skridtene på vejen. Og vi kan samarbejde om bare at tage et skridt i den mere etiske retning. Det næste skridt i den mere etiske retning. Det næste skridt. Og samarbejde på den vej af. Og netop vi f.eks. ikke at forbyde kød, men at kan vi finde et fælles ståsted om, at det er da ikke okay, at vi avler dyr, så de ikke kan stå på deres egen ben. Altså, det er jo ikke okay, at vi avler dyr, så de har smerter i kroppen. Et eller andet sted, så er jeg helt sikker på, at vi alle sammen kan blive enige om det fundament. Så hvordan kan vi sammen finde en måde at tage skridtene på den vej, hvor der netop ikke kan foregå den unødvendige lidelse for de her dyr? Vi vil gerne stå ved, at vi er veganere, og der er det her veganske utopia. Men det betyder jo ikke, at vi fuldstændig negligerer, at dyrenes beskyttelse gør, hvad de kan gøre, og at vi kan samarbejde med dem, på trods af, at de laver nogle reklamer for godt kød, ikke? Men det er det, der er med, jamen hvert et skridt på vejen er et godt skridt, og så lad os samarbejde om det. Men veganismen handler om det her med men en retfærdighed over for dyrene, at de ikke skal lide unødvendigt. Og som politisk parti, så gør vi sind og siger, at det handler naturligvis ikke kun om dyrene, men også om menneskedyret, kan man så sige. Ikke? At det handler ikke generelt om social retfærdighed, og netop ikke diskriminere mellem hverken mennesker eller dyr, eller mennesker ind imellem.
men netop have det her generelle fundament, at vi skal undgå lidelse for enhver pris og skabe en retfærdighed, som vi alle kan være med til. Og ja, lave en ny normal. Og så er der mange, ja, mekanisme, det er bare en fase, og det er væk lige om lidt, ikke? Så kommer der en eller anden teknologi, der fikser hele miljøproblemet, og så er mekanisme bare en fase, hvor det er sådan, mekanisme handler ikke om miljøproblemer. For 3.000 år siden, da de første filosofer begyndte at overveje mekanisme, der var der ikke miljøproblemer. Det er ikke en fase. Det er noget, de store filosofer har diskuteret i tusindvis af år. Vi har Pythagoras, vi har Schopenhauer, vi har Bentham, vi har Tolstoy, vi har Darwin. Var endda med på det her med, jamen rent evolutionsmæssigt, så er der ikke nogen grund til at lave forskel på nogen dyr. Heller ikke menneskedyret. Fordi vi rent evolutionsmæssigt, jamen så har vi nervesystemer, vi kan føle, vi kan lide og alle de her ting. Det var endda, har det endda været et stort emne inden for feminisme. Hvor rigtig meget, det er faktisk meget, meget overset ting, det her med, at rigtig mange feminister netop også har inkluderet dyrene, hvor de har kunne se, at kvindeundertrykkelsen har været meget, meget værre, end den er i dag. Og der er rigtig, rigtig mange feminister, ikke mindst Mary Shelley for eksempel, som godt kunne se, at den her undertrykkelse også skete for dyrene. Og hun gjorde Frankenstein til vegetar i bogen. Det er der bare ikke nogen, der snakker om. Der er ikke nogen, der ved, at Frankenstein egentlig var vegetar, men det var han. Og det var netop den af de her tanker med, jamen, vi skal ikke undertrykke nogen, når det ikke er nødvendigt. Og Feminist for Animal Liberation, så er det her i 1900-tallet, eller 20-tallet, tror jeg det ikke, hvor der er det jo så steget mere og mere og mere alt det her. Og The Vegetarian Society blev allerede oprettet i 1847 over England. Og det bestod jo af folk, jamen, som netop synes, at det var forkert at slå ihjel. Når det ikke er nødvendigt at slå ihjel, selvfølgelig. Men allerede fra starten af, så begyndte man internt at diskutere det her med mælk og æg. Og så der var sådan en stor intern kamp. Denne som er Donald Watson, han sammen med nogle andre, begyndte at finde ud af, jamen så må vi lave vores egen forening. Og i 1944, hvor Donald Watson og hans kone Dorothy og nogle andre, de fandt så på ordet vegan og oprettede The Vegan Society. Og hvis I se. Vegan. Så det er derfra ordet kommer. ja, og han definerede så, hvad hedder det, veganismen, som en ideologi, som handler om en måde at leve på, hvor man, så vidt det er praktisk muligt, ikke støtter udnyttelse af og grusomhed mod dyr til mad, tøj eller et hvert andet formål. Og sådan har det været lige siden. Og lige siden, jamen, så er der kommet flere og flere veganere og vegetarer og fleksitarer og alt muligt andet. Jeps. Så man kan sige, at kernespørgsmålet, som vi alle sammen jo så kan spørge os selv, og som alle veganere har spurgt sig selv, hvis ikke det er nødvendigt at avle på eller begå overgreb på, indespærre og dræbe nogen, hvis det ikke er nødvendigt, hvorfor så gør det? Hvorfor deltage i det? Og det er så der, hvor man kan gå og reflektere for sig selv. Så veganisme, vi synes, det er fantastisk at skabe et samfund med et fundament, som ikke bare hedder at være liberal for eksempel, eller socialist, men som hedder at være veganer, og simpelthen med det etiske grundlag, at hvis ikke det er nødvendigt at skade nogen, så skal vi selvfølgelig ikke skade nogen. Så det er den der etiske tanke, der udspringer af det. Sammen med det, så har vi økocentrisme. Og økocentrisme, det bliver der mere og mere snakket om i dag. Men økocentrisme, det er en ideologi, som handler om at fjerne mennesket fra centrum. At det ikke er mennesket, vi sætter i centrum for alle beslutninger. Men først og fremmest helheden, som også handler om jorden og økosystemerne. Et rigtig populært billede at bruge, det er det her billede, hvor økocentrismen netop sidestiller det hele og sørger for, at fundamentet er i orden. Man tager ikke beslutninger, som går ud over økosystemerne, og som generelt går ud over miljø, klima, bæredygtighed og den slags ting.
Alle de andre ideologier, der er nu inde på borgen, om det er humanisme, socialisme, konservatisme, liberalisme, hvad end det er, så sætter man altid mennesket først for beslutningerne. Man kigger altid lige på pengene. Man kigger altid lige på den personlige frihed frem for det personlige ansvar, for eksempel. Så det er sådan, alle ideologierne fungerer lige nu. Og der vil vi gå ind med økocentrisme og sammen med veganismen skabe et helt andet fundament for, hvordan vi det hele taget tænker og kommer frem til de beslutninger, vi har. Så det er simpelthen at ændre perspektivet fuldstændig, så vi ikke bliver ved med at gå ned ad en vej, som handler om vækst og kapitalisme og neoliberalisme. Ja, det er de to ideologier. Det er vores fundament, man kan sige det ideologiske fundament, som vi gerne vil have med ind på borgen. Så vi er ikke direkte et nyt rødt venstreorienteret helt derude radikalt parti. For vi har slet ikke de ideologier at lege med. Vi har de her to ideologier. Det er vores grundlag, det er vores politiske grundlag. Yes, og hvorfor har jeg allerede været lidt inde på, men det vil rigtig gerne lige understrege vigtigheden af, hvorfor. Vi står midt i en naturkrise. Det kan simpelthen ikke råbes højt nok. Vi står midt i en naturkrise, og det er det, vi alle sammen får tudet ørerne fulde af. Vi ved det godt. Vi ved alle de her rapporter, der kommer frem omkring alle de her ting. Vi ved, det er vores skyld som mennesker. Primært er det miljøskaderne og biodiversiteten. Og vi fælder skove over hele verden. Smider plastik over hele verden. Ikke mindst i havet. Jeg kan rigtig godt lide, at de siger sugerør og skruelåg, men det her, det er fiskegarn for de her store, store fiskekutter og hele fiskeindustrien. Så sugerør og skruelåg er det mindste problem, faktisk. Vi laver ørkendannelse, fordi vi udpiner vores jord på grund af den meget, meget hårde landbrugsindustri, hvor langt det meste er det, og hvor dobbelt så meget, vi fodrer til mennesker, det går til at fodre landbrugsdyrene. Hvor for eksempel, vi har hørt det her med, at 1 kilo oksekød svarer til omkring 10 kilo foder og 15.000 liter vand. Det er rigtig meget for 1 kilo oksekød. Tørken koster landbruget rigtig, rigtig mange penge, og vi kan ikke vide, hvad det er, fremtiden bringer i forhold til de her klimaer, så vi er nødt til at forberede os på, at det kommer til at koste rigtig, rigtig, rigtig dyrt, hvis ikke vi gør noget radikalt. Ikke? Børn er deprimeret, går på gaden. Så der er ikke nogen tvivl om, at der virkelig er brug for, at vi seriøst går ind og kigger på de her ting. Der er ikke nogen tvivl om, at der er virkelig en grund til, at klimaforskere står frem og siger, at de har en depression på grund af alt det her. De er klimaangste. Dem, der sidder og laver det her, er klimaangste. Ikke? Men for os er naturkrisen også noget andet. Vi synes generelt, at der er rigtig, rigtig lidt fokus på det andet her, jeg kommer frem til, som bestemt også er en kæmpe naturkrise. Det er den måde, vi behandler vores dyr på. Det her med, at vi avler dyr til abnorme ting, vi efterlader dem herude. Det her, det er en tilfældig dag på Falster. Bare kommer kørende, og så ligger der de her lig, ikke? Som har ligget her et stykke tid. Det er en kæmpe naturkrise, at vi fjerner dyrenes naturlighed. Det er en kæmpe naturkrise, at vi avler så mange dyr, der koster så meget, og smider dem ud i skraldspanden. Det er en kæmpe naturkrise, at vi avler dyrene til, at de ikke kan stå på deres egen krop, men har smerter. Vi fjerner deres naturlighed, både kropsligt og socialt. Og alt, det hele er jo fuldstændig absurd måde at behandle andre på, at fjerne deres natur. Og endda gå ind i deres gener og avle dem frem til de her ting. Vi synes, det er en kæmpe naturkrise, at vi generelt har sådan et forhold til vores omgivelser og til andre væsener, at vi mener, at vi bare kan ændre naturen, som det passer os. Så vi mener bestemt, at naturkrisen generelt involverer hele den måde, vi er i verden på. Og det var det her med de her fodaftryk, som vi gerne kunne tænke os at gøre befolkningen mere opmærksom på. Og med til politisk at gøre det nemmere for folk
at være mere opmærksom på, hvad det er for nogle fodspor, de sætter i verden. Ikke? Så naturkrisen handler om, hvad det er, vi gør i forhold til klimaet, hvad det er, vi gør i forhold til pladsen, hvordan det er, vi behandler jorden med de her monokulturelle marker. Det her, det er foder til landbrugsdyr, hvor der før var regnskov. Det er en kæmpe naturkrise, at vi behandler alle vores omgivelser på den her måde. Og den naturkrise vil vi gerne have, bliver taget seriøst på Christiansborg, for det handler ikke bare om klima, som alle snakker om. Det handler om generel måde at være i verden på. Så husk ordet naturkrise, hvad det betyder, når I går herfra. Og vi mener, at det her det er løsningen. Vi mener, det er løsningen, at vi ikke længere bruger ideologier, som sætter mennesket først. Vi mener, det er løsningen, at vi bruger nogle ideologier, der fremmer et tankesæt, der tager hensyn til helheden. Så vi netop får et helt andet udgangspunkt for, hvordan vi tænker, verden skal indrettes, og hvordan vi tænker, vi skal være i verden på. Vi ved, at veganisme for eksempel, økocentrisme, men også bare det her med at gå til et mere plantebaseret samfund, der ved vi, at vi kan spare enormt meget plads på jorden. Plads, hvor der både er plads til en voksende befolkningsgruppe, men hvor der også er plads til masser af vild natur. Det står direkte i rapporterne, hvad der er løsningen er. Og alle rapporterne, både fra FN og Harvard og alle mulige andre, kommer jo frem til, at det handler rigtig, rigtig meget om vores madproduktion. Ikke mindst alle de dyr, vi avler. Til jer, der ikke ved det, så er det over 56 milliarder landbrugsdyr om året, vi avler, fordi vi bare har lyst. 56 milliarder landbrugsdyr om året, plus omkring 100 milliarder fisk, vi både fanger, men også opdrætter. Det er rigtig, rigtig meget foder. Det er rigtig, rigtig meget land. Det er rigtig, rigtig meget ferskvand. Det er rigtig, rigtig meget antibiotika. Det er rigtig, rigtig meget transport af både foder og dyr. Løsningen ligger lige for, og det står i alle de store rapporter. Så husk billedet af de der aber, der holdt sig for øjnene og holdt sig for ørerne. Det står i de rapporter, og det har det gjort i nogle år. Men fordi de her ideologier sætter mennesket først, kapitalismen først og de her ting først, så bliver der bare ikke gjort noget. Og det mener vi er en kæmpe fejl. Hvis du vil kigge de her rapporter igennem, så gå ind på vores hjemmeside. Under naturkrisen rapporter, der er også forskning, folkesundhedsrapporter, forskning om dyr. Men gå ind der, og så find alle de store rapporter. Læs dem selv, frem for bare at læse din ekstrabladartikel eller et eller andet. Så læs det selv. Det står sort på hvidt, hvad løsningerne er. Så, hvad vi ønsker, hvordan er for? Jamen, vi ønsker at komme ind på Christiansborg. Det gør vi. Vi ønsker, at der er alle de her stærke græsrødder, og så kommer vi ind som et parti, og så kan vi sammen, top down og bottom up, arbejde sammen om virkelig at få lavet nogle ændringer på samfundsniveau. Og de ændringer, de udspringer fra en etisk tankegang, som vi har fundet frem fra veganismen og økocentrismen. Og vi har den her kæmpe naturkrise, der påvirker os alle, og vi er nødt til at have et ordentligt fundament, før vi kan begynde at bygge huse. Ikke? Så vi mener jo klart, at økosystemerne er nødt til at fungere, før man begynder at bygge alt muligt ovenpå. Og det leder frem til, at vi altså mener, så på vidt, at vi kan være med til at fremme et paradigmeskift inde på Christiansborg. Og paradigmeskiftet ligger jo netop i det her med, at vi begynder at tænke anderledes. At vi ikke hænger fast i hele det her med vækstideen, og teknologien skal nok løse det hele, og vi er i tvivl om, at teknologien kan rigtig meget, og den skal vi også bruge. Men rigtig mange af de teknologiske løsninger, de findes bare ikke endnu. Til gengæld er der en hel masse andre løsninger, som man allerede kan tage fat på. Det kræver bare noget mod. Så lige nu styres borgen af marked og vækst, og vi vil rigtig gerne have politikken tilbage til folkets interesser, og ikke bare marked og vækst.
Et eksempel på det, det er for eksempel det her med, at man gerne vil fordoble griseproduktionen. Og hvem er det, der gerne vil fordoble den? Det er udelukkende industrien og nogle politikere på Christiansborg, som har nogle venner, ikke? Men man vil gerne fordoble griseproduktionen på trods af, at der er ikke noget demokratisk borgerligt ønske om det. Der er rent faktisk rigtig mange borgere, der sætter sig imod, at det her bliver gjort. Borgere, der skal bo lige ved siden af de her kæmpe fabrikker, som bliver påvirket meget stærkt i deres helbred omkring det. Greenpeace har lige udgivet en lille kortfilm og rapport omkring, hvor slemt det faktisk er at bo ved siden af de her kæmpe haller. Så hvor er demokratiet hen i det her? Hvor er borgernes ønsker hen i det her? Det giver ikke nogen mening, at det kun er en industri og nogle politikere, der skal have bestemt, at det her skal vi fordoble griseproduktionen i Danmark til 60 millioner grise om året. Vi er altså kun lige 6 millioner mennesker. Så det, jo, det siger sig selv, at det er et kæmpe for at sige, svineri. De har alle sammen afføring, de skal alle sammen have mad. Det vil sige, at vi skal fælde endnu mere skov og regnskov i Sydamerika, fordi jorden i Sydamerika ikke kan holde mere end et par år, så man er nødt til at fælde nyt og igen plante på nye steder. Og jorden dør bare ud der, hvor man har plantet i forvejen. Så det mener vi ikke er okay. Så det her med, at det hele skal styres af markedet og vækst, det er super meget imod, også fordi det er jo det her, der sker. Vi ser jo dengang, vi sidder på. Vi er i gang med at ødelægge vores fundament. Vi er i gang med at fuldstændig ødelægge Danmarks natur. For 14 dage siden kom der en ny rapport, der handlede om, at vi er ved at miste nattergalen i Danmark. Nattergalen, hvor det sådan, vi alle sådan tænker sådan lidt H.C. Andersen, og det hyggelige, og de lyder så smukt osv. Den er her snart ikke mere. Og det er fordi, vi bruger vores land som fodermarker til alle de her dyr, vi har, og som sviner vores natur til. Så det vil vi rigtig gerne gøre noget ved. Og vi er udmærket godt klar over, at det handler om, at vi skal virkelig kæmpe for at få lavet et paradigmeskifte, som gør, at selve den politiske tænkning bliver helt anderledes. Det kræver så et paradigmeskifte indeni. Det er både det, vi kræver af os selv i Veganerpartiet, det vi prøver at efterleve og leve efter, de her veganske og økocentriske ideologier. Og det hele taget at være så gode mennesker, som man kan være. Og vi er klar over, at for at kunne påvirke befolkningen i den her mere etiske retning, så må vi også virkelig prøve at efterleve den selv, fordi det er også det, vi lidt forventer af hinanden. Ikke? At vi forventer lidt af hinanden, at vi alle sammen løfter i flok. Forventer lidt af hinanden, at det er det, der skal til, for at der virkelig kan ske nogle seriøse ændringer. Ikke? Men det paradigmeskifte, som vi laver inde i Veganerpartiet, det er egentlig bare, at vi lover at prøve at holde os til den her sti. Og selv også være de rollemodeller, der skal til. Det ser man ikke rigtigt, der er så mange af inde på borgen, vel? Så hører vi så også om det her med, at vi er et enkeltsagsparti. Veganere, de har bare den her enkelte sag, og det er det. Det er det eneste, vi kan. Men enkeltsagsparti, nej, for det handler ikke kun om, hvordan dyrene har det i produktionen. Det her billede for Åben Landbrug 2018, så det var en pæn dag i stallen. Det handler også om folkesundhed, fordi vi ved, at vi kan spare milliarder i sundhedsvæsenet ved at tilbyde mere plantebaseret kost. Vi snakker om klima og miljø og biodiversitet, generelt hele den her naturkrise. Og så bruger vi de begge ideologier som simpelthen et fundament for også at kunne snakke med om andre ting. Det kommer jeg lidt tilbage til. Vi har nogle mærkesager, som vi rigtig gerne vil gøre opmærksom på. Og de her mærkesager er jo i de her tre emner. Og det handler om, at vi mener, at alle dyr i menneskers varetægt skal have mulighed for luft, fri bevægelse og udfoldelse af deres naturlige adfærd. En del af den her naturkrise var jo netop, at vi ødelægger det naturlige udfoldelse for de andre dyr. Og det mener vi ikke er i orden. Avl for profit skal stoppe. Det her med, at man avler dyrene frem til at have smerter i deres kroppe, fordi så er der lidt mere brystkød, for eksempel, ikke? Eller et ekstra ribben, eller et eller andet. Det mener vi simpelthen ikke er etisk forsvarligt, og det vil vi rigtig gerne arbejde for at komme hen et sted,
hvor de kan reproducere sig selv naturligt. Det er der jo heller ikke nogen af dyrene, der får lov til. Dyreværnsloven skal være lige og gælde i praksis for alle dyr. Vi har jo allerede en dyreværnslov i Danmark, og de første to paragrafer er helt fantastiske. De fejler ikke noget. Problemet er bare, at det bliver ikke praksis overholdt, og de diskriminerer imellem dyrene. De første to paragrafer gør ikke. Men når man så læser længere ned i dyreværnsloven, så er der lige et undtagelse for de her landbrugsdyr. Der er lige nogle andre undtagelser, hvor det er okay at pine dem lidt, ikke? Og det synes vi ikke er okay. Og madvarer, der i høj grad medfører livsstilssygdomme, skal som udgangspunkt ikke serveres til sygehuspatienter, medmindre patienten tilvælger det. Igen, vi er ikke et forbudsparti. Vi mener ikke, at nogen, der er indlagt som udelukkende, mener, at de kun kan være raske, hvis de får en pizza med pepperoni. Så skal det ikke være ulovligt for dem. Det er ikke det, det handler om. Men det handler om at gøre det gode valg nemmere. Og det handler om det her med, hvis man ved, at der er nogle madvarer, der leder til hjertekarsygdomme eller cancer, så skal de ikke serveres der, hvor folk bliver indlagt for hjertekarsygdomme og cancer. Det giver ikke mening i vores verden. Og det vil vi rigtig gerne tage rigtig seriøst. Men det betyder også, at vi skal være med til at øge sundhedsfagligt personales viden om plantebaseret kost. Fordi der stadigvæk er rigtig mange, der faktisk ikke ved, at man kan få nok proteiner på en plantekost. Selv sundhedsfagligt personale er i tvivl om de her ting. Så, forbrugeroplysning omkring klima- og miljøvenligt handlemønster. Det er der ikke særlig meget af fra politisk hold, faktisk. Det er rigtig meget, så det er Coop, der går ind og tager et ansvar og prøver at gøre et eller andet. Ikke? Altså, der er nogle virksomheder, der forsøger at hjælpe folk på den vej. Men fra politisk side er der faktisk ikke særlig meget, der hjælper folk i den retning. Og det mener vi i den grad skal forbedres, så folk faktisk ved, at deres fodspor i verden er vigtige. Omlæggelse af landbruget for bedst mulig brug af ressourcer. Læser man rapporterne, så er det lige med plantebaseret landbrug. Prisen på animalske produkter skal reflektere den reelle produktionspris. Den handler faktisk også om den personlige frihed. Vi går altså meget op i det her med, at den personlige frihed den er rigtig vigtig. Vi skal kunne udfolde os i verden. Vi skal kunne være i verden. Hvis man ikke har lyst til at være med til at betale for et eller andet, så skal man ikke være med til. Man kan melde sig ud af folkekirken for eksempel. Det er ens frie valg. Men jeg kan som veganer ikke melde mig ud af at betale 1300 kroner om året til en industri, der ødelægger mit miljø og piner dyr. Det kan jeg ikke vælge fra. Hver borger i Danmark betaler 1300 kroner om året i skat for at støtte en industri, der er ved at tage nattergalen. Og det frie valg, det vil jeg gerne have. Ligesom alle andre ønsker at have et frit valg på, hvad de bruger deres penge til. Ikke? For det er en industri, vi skal alle sammen bruge mad. Vi skal alle sammen købe mad. Hvorfor kan en industri, der har det nemmeste produkt i verden at sælge, ikke klare sig uden subsidier og tilskud? Det burde de jo kunne. Lige nu så svarer overskud i dansk landbrug til den støtte, de får. Det vil sige, at de ikke reelt tjener nogen penge. Åh! Han blev meget svært. Nå, men ja, så vi mener selvfølgelig, at enhver vare, der er i en industri, som sælger en vare, der er nødvendig, naturligvis ikke kun skal overleve af tilskud. Vi bliver nødt til at gøre industrien til en sund forretning på en eller anden måde, så det ikke skal koste os penge for et produkt, der burde være nemt at sælge og producere. Ikke? Jeps. Så det er vores mærkesager. Og selvfølgelig, vi har økocentrismen og veganisme. Der kan være politiske spørgsmål, som ikke omhandler natur, miljø, klima og dyr. Og hvad gør vi så? Der har vi de fire principper. De fire principper er et værktøj, et refleksionsværktøj, som jeg har taget med mig fra det hollandske parti.
Vi var til vegansk politisk konference i august-september, som var inviteret af Party for the Animals nede i Holland. Og det blev holdt i Portugal, og der var vi et par dage, hvor vi snakkede om vegansk politik og miljøproblemer og alt muligt andet. Og der snakkede jeg så med dem fra Holland, og de sagde, jamen, noget som de viste sig, at de havde de her fire principper, som netop er en måde at tage fat om alle politiske spørgsmål og have et etisk redskab, som gør, at man kan kigge helhedsorienteret på spørgsmålet, og ikke i forvejen sige nej, for det er ikke liberalt, eller nej, for det er ikke socialistisk, så det kan vi ikke gå med på. Vi skal kigge helhedsorienteret og etisk på det, frem for de der fløje. Ikke? Så de fire principper, det er medfølelse, bæredygtighed. Bæredygtighed, der handler også om social bæredygtighed og økonomisk bæredygtighed. Personlig frihed før personligt ansvar. Det er sådan lidt hierarkisk orden, vi bruger det som refleksionsværktøj. Så når vi får forskellige spørgsmål i Folketingssalen, det kan være det her, det spørgsmål, der har været der. Det skal siges, der følger jo altid en lang PDF med, som forklarer baggrunden for lovforslagene og alle de her ting. Men alle de her lovforslag, der er der ikke noget direkte, der skriger økocentrisme eller veganisme. Så der er det, at vi går ind og bruger de her fire refleksionsværktøjer til at se helhedsorienteret for at nå frem til, hvad mener vi rent etisk kan være forsvarligt at sige ja eller nej til ved det her lovforslag. Så igen, vi er ikke et ensagsparti. Vi har faktisk hele vores grundlag er lagt ud fra, at vi kan være med til det hele, og vi kan være med til at skabe denne her mere etiske refleksion inde i de politiske spørgsmål inde i Folketinget. Og det er det, der er vores kerneområde. Det er at kunne skabe et paradigmeskifte, som gør, at vi tænker etisk frem for, man kan sige, de typiske gamle ideologiske partier. Yes. Så det er Veganpartiet. Og det er jo også vores navn. Og vi får rigtig tit at vide, hvis I nu bare lige hed noget andet, så ville det være meget bedre. Så hvad med de grønne? Jamen, så handler det jo kun om miljø. Hvad med, altså ligegyldigt hvilke forslag vi har haft, jamen så har det snævret vores sag ind. Og det ønsker vi ikke. Vi ønsker at stå ved, at vi er veganer. Vi ønsker at stå ved, at en af de ideologier, vi tager udgangspunkt i, det er veganisme. Fordi det handler om etik. Fordi det handler om ikkevold, fordi det handler om ansvar, handlekraft. At være veganer betyder altså også, at du har haft handlekraft nok til at ændre noget, som er normen i samfundet. Ikke? At du har haft styrke nok til at gå ud og sige nej tak til noget, som er fuldstændig normalt, og som du ved, du vil blive mødt med på ikke særlig rare måder rigtig ofte. Ikke? Men det handler simpelthen om, at vi har en masse kerneværdier i ordet veganisme, og plus at veganismen også har den konsekvens, at det er bedre for folkesundheden, bedre for miljøet, bedre for klimaet. Så det er hele det her etiske tankesæt, der ligger i veganismen. Og det er det, vi gerne vil være med til at normalisere, og ikke være bange for, men stå indenfor. At det er det udgangspunkt, vi har. Så det leder frem til, at det vi ønsker scenarie, vi har, det er, at vi kan være med til at rykke hele naturkrisen, og det vi saver vores egen gren over, frem til, at der kan komme mere natur og mere medfølelse. Skærmen kan noget. Ej, nu gik den helt ud. Nej, ikke. Men, ja, bare det sidste slide der. Men ja, så det er det politiske fundament, I lige har fået præsenteret her, og hvorfor vi mener, at vi klart har noget at skulle have sagt inde på Christiansborg. Og nu er vi klar til spørgsmål. Ja. Jeg er i gang med vores partiprogram. Så jeg er i gang med et kæmpe stort stykke arbejde, så vi får et så gennemført partiprogram som overhovedet muligt. Og jeg har lidt lovet... Hvad med det, hvad det gør?
Ja, jeg har lidt lovet, at det må være færdigt om 20. februar, 4 uger eller sådan. På en live. Ja. Ja, det var ikke så godt. Nej. Og jeg har også set i det. Det er et kæmpe, ja, det er et kæmpe stort stykke arbejde. Henrik, han står for den økonomiske del, fordi han er en talknuser. Han har virkelig taget en blå trøje på i dag, bare for at være sådan lidt modvægt. Nå ja, ja, ja. Ja, de liberale lille kerneværdier der. Ja. Og så det er skønt, så det er vi i fuld gang med at få lavet, og ja, det er fedt at gennemføre. Ja, vi glæder os rigtig meget til at levere en mursten, hvor der ligesom er hele fundamentet, vores skattepolitik, EU-politik, hele lortet i og sådan noget. Fordi mange tror stadig, det er et enkeltsagsparti. Ja. Men vi er jo så mange kompetencer efterhånden nu, at vi egentlig faktisk er dækket ind over hele det politiske spektrum. Altså alt, hvad der er, alle ministerier har vi politik i. Ja. Og det har været meget fedt, for ellers har det været sådan lidt, når hvad er jeres skattepolitik, så ja, men vi vil gerne have, folk får det lidt bedre, sådan noget der. Ikke? Ja. Så det er fedt at blive konkret, altså have nogle konkrete forslag til, hvor skal beskæftigelsesfradraget ligge, skal man have, hvordan skal ydelserne forvaltes, skal være nogle nye ydelser, hvor man ikke skal i jobcenter. Yes. Og hvad med alle de der subsidier til landbruget, og hvad med alle de der ting? Dem bliver vi ret hurtigt enige om. Ja, ja. Ja. Men det er, hvad skal de penge så bruges, hvad kan vi gøre med dem? Ja. Det er selvfølgelig omkring hele den her grønne omstilling og samarbejde med landmændene. Det handler jo ikke om, at vi synes, de er onde mennesker eller dumme. De er pisse dygtige. Vi har en rigtig god uddannelse her i Danmark. Så det handler om, at vi skal samarbejde om, hvordan vi bare kan løfte det hele. Men også være radikale, og vi bliver nødt til at lytte til de her forskere. Ikke? Altså, de siger, der skal skæres i mindst 70% af den animalske produktion. Og det bliver vi nødt til at tage alvorligt. Vi tror godt, det kan blive et eventyr, sådan en grøn omstilling. Altså for alle mennesker at deltage i at komme idéer til borgertænketanke og sådan noget der. Ja. Altså, vi tror ligesom, det kan blive en fed rejse for folk, i stedet for det skal være sådan noget med, nu skal de kun købe en telefon hver anden år eller et eller andet. Altså, nye værdier. Ja, præcis. Uden at fjerne den personlige frihed. Skal vi kaste os i spørgsmål? Ja, vi har demonstration om en time. Ja, det er godt. Jeg skal til videre bagefter. Ja. Jeg tror, Sten var først. Kunne jeg få en reference til det der tal, vi spillede ud umiddelbart efter Folkekirken, hvor du gik over til, at det var ikke frivilligt for dig at betale 1.300 kroner til et eller andet. Det skulle du ikke fravælge. Har du en kobling til det? Den fangede jeg ikke, mens du gjorde det. Det ved du mere. Det er bare landbrugsstøtten. De der 7 milliarder, der går til dyreproduktion, og så divideret ud i danskerne. Ja. Og du går ikke godt sende dig tallet, hvis det er. Okay. Ja. Men det er faktisk mere for alle skatteborgerne. Det er de regnet ud på alle ældre børn og alle mennesker og sådan noget, der betaler. Men skatteborgerne betaler mere, fordi det er jo lige over halvdelen, der betaler skat. Ikke? Så det er faktisk 2600? Ja, det, ja, ja, ja. Det er, nej, men det er rigtigt, det er 1300. Nej, det er 1300. Ja, ja. Okay, okay. Ja. Men det, ja. Jeg kan sagtens sende dig tallene her. Sagtens. Kom alle, der har et spørgsmål. Yes. Det var, du nævnte, at i Holland og Portugal var de blevet valgt ind og havde fået nogle mandater på forskellige niveauer, både regionalt og nationalt. Kan du sige noget om, hvad de har været i stand til at gøre med de mandater? Er der nogle succeshistorier? Er der noget politisk, de har fået gennemført i de lande? Der er rigtig mange succeshistorier. Der er blandt andet noget med noget maden på hospitalerne. Der er også blevet ændret noget i deres landbrugspolitik. På stående fod kan jeg blank på detaljerne, men det er rigtig kæmpe. Holland har fået kvoter for første gang nogensinde på deres dyreproduktion, så man har sat en maksproduktion for dyrehold. Yeah. For eksempel må de kun producere x antal grise. De prøver at skifte ned til 10 millioner nu, og det er derfor, jeg har set, at de hollandske landmænd de er på motorvejene med traktorer og sådan noget. Ja, så der sker noget, og hele diskursen er ved at flytte sig. Ja. Fordi man lige pludselig har folk, der jeg har set mere og mere på YouTube, der står på talerstolen og siger, yes. Det her er forkert. Måske er vi heldige, at vi har et engelsktalende land, der ligger i det subtropiske klima, sådan, altså i Australien. Sådan, så lige pludselig er engelsktalende mennesker, der står og siger, at det er deres land, der brænder, og det er dem, der har problemer. For afrikanerne har sagt det i årtier, at de sulter, der er tørke, jeg ved ikke hvad. Ikke? Ja. Det er selvfølgelig ikke noget mod Australien, de er pisse flinke, og de har en flot accent og sådan noget, men det er måske meget godt, at det er det engelsktalende land, der begynder at blive ramt, ikke? Så vi andre ligesom kan forstå, hvad der foregår. Ja. Men godt spørgsmål. Men de har rigtig meget Portugal også haft en flot liste. Jeg tror, du har den, så jeg tror, de selv kan eftersende den, hvis det er. Ja, jeg har sådan en liste om succeshistorie i Holland. Ja. Ja. Nu skulle vi jo kunne alle navnene, når vi har sagt det. Men hvad var det, du hed? Undskyld. Emilia. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvis vi nu taler om, at man skal formindske dyreproduktion, hvilken vinkel vil I så angribe det fra? Er det så produktionssiden, I vil prøve at regulere, eller er det forbrugssiden, I vil prøve at regulere? Det er, begge dele. Altså det er netop det der med, at der skal være noget mere forbrugeroplysning omkring konsekvenserne ved ens eget valg. Det er det her med at prøve at hjælpe frem til, at vi alle sammen skal være mere bevidste omkring de fodspor, vi sætter i verden. Ikke? Så det er fra alle vinkler, vi kommer til at gå ind. Altså det er kampagner, det er ny lovgivning, det er forbrugeroplysning, det er det hele.
Men også avlskoler. Også hvad? Altså avlskoler. Grisen skal ikke slippes fri. Vi er nødt til at stoppe med at avle så mange. Ja, selvfølgelig. Ja. Så der er nødt til at komme en kvote på. Ja. Og altså, nok mange, der vil blive overrasket over, at vores første udspil, der er kvoten faktisk ikke 0. Den er nede i nærheden af svenske-norske tilstanden, så mellem 1 og 2 millioner grise i Danmark for eksempel, til at starte med. Og vi skærer fra toppen eller fra bunden og op, så vi starter med at fjerne alt konventionelt, og så vil der være efterladt økologi og sådan noget tilbage. Og det gør vi igennem den der dyreværnslov, som bare begynder at implementere dyreværnsloven, som Lisel snakker om. Så behøver man ikke engang lave en ny lovgivning. Nej. Man kan bare begynde at effektuere den. Og præcis. Så fjerne. Vi har en lovgivning, den bliver bare ikke fuldt. Ja. Ja, og det skal der gøres noget ved. Og så skal folk jo selvfølgelig også, altså at den måde, vi også vil kommunikere det ud på, det er jo det her med rent etisk, så det er både dyrene, men det handler også om miljøet og biodiversitet og klima og folkesundhed. Og altså det der, der er jo rigtig, rigtig mange grunde til det, ikke? Og det er jo også derfor, vi skal sætte ind over det hele. Isha? Jamen det er det med, at både Holland og Portugal har vi stor succes. Mm. Jeg kan bare ikke huske, hvor mange, jeg mener, der er 12 millioner mennesker i Holland, og ja, 15 eller sådan noget. Ja, så, jeg kan ikke huske så, det. Så hvor mange af de der mandater, hvor mange af de har? Altså, hvor mange har de 179, ligesom vi Nej, har? Nej, i Holland har de faktisk 150. Okay. Ja, altså, men de har jo både et parlament og et, hvad nu det hedder. De har de der to kammer, ligesom i USA. Ja, det er det. Men i det der svarer til Folketinget, der har de 150. Og det er der, hvor de har, og det er det, de taler om. Nå, det er det, der er det vigtige. Ja. Ja, og det er der, hvor de har lige nu 5 mandater, man står til 9. Okay. Ja. Så er de finansiering også, ikke? Det har også gjort en kæmpe stor forskel for dem. De har finansiering til deres politiprogram. Der er de en masse eksperter inde. De inviterer alle dyrepartier i Europa ned og betaler helt gildet i Portugal en gang om året og sådan noget. Ikke? Så finansieringen helt sikkert gør også, at bevægelsen går fra græsrods til mere professionelt. Ja. Fordi kloge mennesker bliver kun x antal måneder, indtil de får noget løn på et tidspunkt, og så finder de en anden vej. Ikke? Ja. Så er der nogen, der skal have løn en eller anden dag. Så vi er ikke så kloge. Vi har kørt i mange flere måneder. Nej, vi er ikke så kloge. Men det er stadigvæk jeres plan at komme ind. Er det så, hvad er det efterfølgende, nu ved jeg godt, man skal lige ind i det, ja. Men er det så noget EU? Ja, altså det er det i 2023. Jeg stiller op i Københavns Storkreds i 2023, vi stiller også op til lokalvalg i november 2021, falder kommunalvalgene i år. Så vi stiller på alle de gange, vi kan, men vi skal jo samle vælgererklæringer ind en gang mere, hvis vi vil stille op til EU-valget. Så det er først efter, vi har fået finansiering. Ja. Ja, et godt spørgsmål, men jeg forventer at gå hele vejen, og forventer også, at det ikke er Lisel og jeg, der skal gå hele vejen, men når vi får vores vælgererklæringer, og bevægelsen bygger sig, vi er ved at danne fundament, så kommer der flere kloge mennesker til, der ved om EU-politik og alt muligt forskelligt. Ikke? Ja. Men i sådan et politisk projekt her, der er bare en masse hårdt fysisk arbejde, der skal klares først. Og det vil vi super gerne gøre. Og så åbner det op for dig måske, eller hvem en anden, der tænker, at de kunne finde sig en plads et eller andet sted, hvor man gerne vil have et ordførerskab eller sådan noget. Ja. Ja. Så har jeg nu lige siger det. Ja, helt sikkert. Så har jeg lige spørgsmål. Vil du skrive så op med det samme? jeg lever ikke vegansk. Nej. Jeg spiser bare mange grøntsager, efter jeg har mødt pop. Men er det en hindring? Lige nu for er det. For at være en del af det? Lige nu er det. Okay. Ja. Lige nu er det. Ja. I starten der havde vi nogle udfordringer. Jeg ved ikke, om det bliver ændret på et tidspunkt, men i starten havde vi nogle udfordringer med, at når vi havde forskellige snakke om politik og det ene og det andet, så endte det tit i en eller anden snak om, at man kan heller ikke være bekendt at sige nej til tantes kage, hvis der har været æg i og sådan noget der. Og vi er nødt til at bare skære det af, og så er vi nødt til at være effektive, det vil sige, at vi bare, indtil vi er i gang, så kører vi den altså bare rimelig idealistisk. Og det kan faktisk godt være, at vi ender med at holde den til at være det, for det har fungeret super godt, og det samler de rigtige mennesker, føler vi, for vores projekt. Ikke? Fordi det ikke er rigtigt, men nej, i hvert fald lige nu, ja. Altså, man kan sige, at kødet er ikke en stor ting at ofre, hvis det er fordi, man vil prøve at ændre verden igennem noget politisk. Så det føler vi godt, vi kan spørge folk om. Og ellers er der jo alternativet. Men det er jo også det der med, at have en eller anden, man kan sige, diskussionen er også gået på den der med walk the talk, ikke? Hvor vi synes, det er meget stærkt, at vi er en flok mennesker, som har gået vejen selv. Ellers er det rigtig svært at forvente, at andre også ligesom kommer med, ikke? Yes. Så det er også lidt den, vi har. Ender man hurtigt ligesom ham, Nico Grünefeld fra Alternativet der brugte penge på hans kontor. Og nå, ja. Jeg tror, Jonas var først. Jonas, ja. Jeg har lige en nuance, fordi det, I svarer på her, det er, at man skal være med i partiledelsen. Nå, man kan godt være medlem. Ja, du kan sagtens være medlem. Og støtte medlem. Ja. Altså, man kan godt være aktiv og hjælpe med partiet. Ja, ja. Ja. Og hjælpe med, som er og alt muligt. Man kan starte med partiledelsen. Man kan ikke stemme til generalforsamling heller.
hvis ikke, og det er ikke sådan, at vi tager afføringsprøver, men hvis ikke at man er... Nå ja, men hvis nu man siger, jeg kom lige til at spise en slice margarita for et stykke tid siden, så er ikke sådan, at vi står og banker folk i hovedet, men hvis man siger, jeg kan ikke stoppe med at spise kød og mælk endnu, så kan man altså ikke stemme til vores generalforsamlinger. Og det er også for at gardere os lidt mod, at vi ikke lige pludselig kommer en flok andre mennesker ind, og så trækker den anden retning, ikke? Ja, så, men ja godt vi spørgsmål. Har været lidt paranoide. Jonas? Jeg tænkte på, tak for ordet, de andre lande her, hvor det lykkedes med det her politiske projekt at komme ind i parlamentet. Mm. I siger Holland, ja. Og I siger Portugal. Portugal, Australien ved jeg også. Ja, de har også nogle, og i Storbritannien har Party for Animal Welfare, tror det hedder. Mm-hmm. De har også nogle lokalpolitikere, og var næsten meget tæt på at komme i boksen her sidst. Ikke? Interessant. Og i Spanien, der fik de over 1 million stemmer. Men det var åbenbart stadig ikke nok til noget. Deres system er også et andet som vores, ikke? Ja. Men der er helt klart en bølge, som vokser fra år til år, kan man se på stemmerne, når man går ind og kigger på det. Det er jo dejligt, men det var ikke helt mit spørgsmål. Nej. Men min tanke med det var, at de andre lande her, det er ligesom om, at de har sådan et navn, der går igen. Dyrenes Parti. Ja. Dyrenes Frihedsparti. Det er sådan meget fokus på, ja, på dyrene. Ja. På sådan... De har lige konsulteret en markedsføringsmand, inden de lavede deres parti. Ja. Ja. Det er ligesom, de har sådan meget ensidig fokus. Ja. Og så vidt jeg kan forstå, så var Veganerpartiet også sådan enkeltsags orienteret til at starte med. Ja. Men der har været en eller anden tanke med at skulle favne det hele til synlæderne. Mm-hmm. Kan jeg forstå. Ja. Hvordan kan det være? Har der været en tanke med at gå væk fra det, der har lykkes i alle de andre lande, og så over til det her strategi? Man kan sige, at det er ikke fordi, vi er gået væk fra, hvordan det lykkes i andre lande, men vores udsyn var ikke så stort til at starte med. Og så bliver vi inviteret til den her konference, og så lærer vi bare enormt meget på meget kort tid. Og hvor vi jo ligesom tager og lytter til det, der er lykkedes for de andre. Ikke? Vi var begyndt at snakke lidt om det her med økocentrisme. Og da jeg så kommer ned til Holland der, kan jeg høre, at det er faktisk det, de også bruger som et fundament. Og så arbejdede jeg videre med det, og fik så præsenteret det her fundament. Så det er mig, der kom hjem fra Holland, og så laver jeg op på alt. Jeg også tog hul på en byld, kan man sige, fordi til at starte med, der handler det også i hvert fald for mig og Michael om at finde folk, som vi var enige med om nogle ting, i stedet for at begynde at finde ud af, fordi jeg er for eksempel mere liberal end de fleste andre er. I vores lille forening, så ligesom at finde ud af, hvad vi er enige om, og så lad os arbejde for det, og så på et eller andet tidspunkt kan vi begynde at snakke om, okay, hvor skal vi så rette ind og sådan noget der. Og så er der mange røster ude i samfundet, der handler om alt det her med af med kapitalismen og af med anarkismen, eller ind med anarkismen og alle de her forskellige ting, og der er bare nogle praktiske skridt, ikke til at blive antikapitalistisk, men til at komme i den retning, altså udvide rettigheder, hæve bundfradrag, måske borgerløn eller sådan et eller andet den retning. Så vi prøver bare at præsentere nogle løsninger, som er lidt mere håndgribelige, end det her, vi vil gerne have grøn vækst, og vi vil have mindre arbejde. Alle mennesker vil have en grøn verden og mindre arbejde, ikke? Men det kommer ikke sådan, at man er nødt til at have noget politik derhenad. Ja. Så efter vi arbejder mere sammen og har læst mere, vi er heldigvis en samling nørd, og så læser meget, at vi er blevet inspireret af mange andre, hvad de har gjort og sådan noget, hvad der har fungeret. Så vi føler, at nu vi er begyndt at komme tættere og tættere, vi har diskuteret meget, men at komme tættere og tættere på en pakke, som vi alle sammen kan være enige om, og som vi kan stå indenfor, og som reflekterer det her, som vi selv snakker om. Og vi glæder os rigtig meget til at præsentere den, men det er hårdt arbejde, altså det er 100 sider, 200 sider. Mellem 100 og 200 sider lander den på, tror jeg, når vi er færdige. Det gør Portugal i hvert fald. Nej. Jamen, jeg har 30 i min i hvert fald, tror jeg. Så. Anywho. Anywho. Men det har været svært til at starte med, som fem mennesker i et kælderlokale, der skal samle nogle vælgererklæringer, så også skulle blive enige om et helt politisk projekt. Ikke? Der er vi nødt til at have noget mere momentum og flere mennesker ind og sådan noget. Men super godt spørgsmål. Og vi håber, at veganerne kan blive enige omkring, eller i hvert fald dem, der støtter os, kan blive enige omkring den pakke her. Ikke? Fordi... Men apropos navnet, så var der en workshop der i Portugal, hvor det første, der blev sagt, det var, hvis I skal lave et politisk parti, aldrig, aldrig kalder jeg Veganerpartiet. Det er sådan en headline på. Ja, too late. Altså, det er sådan, når man går i gang med vælgererklæringen, så kan man ikke lave det op. Men igen, så synes vi også, det er en mega styrke, fordi det er det eneste navn, der egentlig peger på de værdier, vi har. Folk ved, hvem vi er på navnet. Hvad siger du? Folk ved, hvem vi er på navnet. Det er vi, og jeg har, altså, det nytter jo ikke noget at gemme sig bag
et eller andet pænt forhæng. Det handler også om at vise noget mod og stå ved det, man egentlig er, ikke? Og det, man mener. Ja. Jeg synes, du sagde det rigtig godt, at jeg skrev ned, at turde være anderledes. Hmm? Og turde stå frem og sige, at jeg har taget det her valg, og så kan I vælge at grine af mig. I kan vælge at sige, at jeg er jo, jeg er latterlig. Stop det. Men jeg har taget valg. Ja. Det synes jeg fandme, det er en god sætning. Det er enig. Helt sikkert. Anderledes. Helt sikkert. Den er dejlig. Yes. Jamen, jeg står 100% på Vena på tidligere. Vi har printet det på trøjerne nu, det kan se. Der er merchandise nu. Den eneste udfordring, jeg føler, der er med det, det er, at folk godt i nogle situationer kan føle, at det er sådan et veganer politi, der kommer, som skal til at gøre det ulovligt at lave alle mulige forskellige ting. Og det er vi ikke interesseret i. Vi vil bare gerne give nogle incitamenter til at leve mere bæredygtigt og dyrevenligt osv. Ja. Helt over til højre. Ja, der var mere om... Må jeg ikke få navnet igen, undskyld? Emma. Emma, hej. Om der var sådan nogle ungdomsveganer. Ja, yes. Det er der. Yes, og vi mangler medlemmer. Ja. Ja. Ja, jeg kunne godt tænke mig at blive lidt mere sådan en del af det, udover sådan at ja, fuldtidsveganer, og ja, at alle kender mig for, at jeg også egentlig også siger, hvad jeg mener om det. Stærk. Så måske komme lidt sådan højere op, fordi ja, det er lidt svært at kæmpe med, ja, altså, folk på daglig basis, fordi plus, man er så meget alene. Altså, der er en lille smule øl agtig kultur i foreningen lige nu, og lidt hyggeagtig, men de er ved at blive bedre. Og så hænger de meget ud med veganerpartiet, eller hvad hedder det, alternativets unge for eksempel, laver nogle ting med dem og sælger nogle pølser og laver lidt forskellige plantepølser. Plantepølser. Ja. Det må vi jo ikke kalde det mere, men... Må vi ikke? Nej, det er ikke ulovligt. Det må ikke hedde pølser. Det måske det hedde noget andet, plantestænger eller andet. Ja, veganer, så går på toilettet, så hedder det heller ikke pølser mere. Nej, det gør det ikke. Nej, nej. Ja, men jeg har også tænkt mig, at det er andet. Men Carl Blom eller Lars Quenis kan du skrive til. Det er dem, der står for det. Og ellers skriv til mig, så skal jeg nok hjælpe dig på vej, hvis ikke du kan huske det hele. Ikke? Deres og også vores andres fornemmeste opgave, når vi er færdige med vælgererklæringer, det er at samle 300 medlemmer. Fordi så får I 450.000 1. januar af DUF, som er de der tipsmidler. Ja. Så hvis du vil samle medlemmer, så tror jeg måske godt, at vi skal lige finde ud af det. Men jeg tror, at det ligger i kortene, at vi gerne vil sponsorere Roskilde Festivalbilletter til folk, der samler medlemmer. Men man skal samle 2-3 medlemmer så. Yes, og det koster 70 kroner per dag. Det koster 70 kroner at blive medlem, og så får man 1.500 fra DUF, så der er god return on investment. Hvis han kunne huske det. Ja, 70 kroner koster det. Yes, Jonas. Det kan sagtens altså gøre sammen 2-3 medlemmer per dag. Det vil jeg da helt sikkert stå på mål for. Ja, men, så må du tage venner med. Start lige med vælgererklæringer. En anden ting. Ja, det skal vi også ikke lade. Jeg tænkte på, hvis man hverken sådan føler sig venstreorienteret eller højreorienteret i det politiske spektrum, hvem skal så peges på som statsminister? Skal det være Frederik Ellemann, eller skal det være Mette Frederiksen, eller skal det måske være Uffe Elbæk, eller skal det være Michael Mondberg? Uffe Elbæk, han er ude af vagt. Okay, han er ude. Ja. Michael Mondberg, er det ham, vi peger på, eller hvordan er der tænkt i de tanker på den måde? Nej. Altså, vi ligger til venstre fra midten jo i det meste af vores politik, men nu er vi begyndt at sænke skatten i bunden og sådan noget. Altså, hvor vi kommer til at ligge, det ved jeg ikke. Men jeg er ret sikker på, at der springer en grøn blok, en større grøn blok ud frem til næste valg. Røsterne er allerede over på højrefløjen med Grøn Kurs og Jonas Holm og hans, og der kommer også nogle andre her undervejs, tror jeg. Fordi befolkningen bliver skuffet over det, som vi kommer til at se i den her regeringsperiode. Men så frem der er de valg, som der er nu, Jakob eller Mette, så peger vi på Mette. Jeg tror, der kommer en ny blok, det er næsten overbevist om. Og forhåbentlig bliver den ledet af Therese Scavenius, når hun bliver leder af Alternativet, for hun er fucking genial. Ja, hun kunne vel være fantastisk. Ja, hun er klimaforsker, det ville være dejligt at få sådan en på Christiansborg. Hun er nemlig klimaforsker. Så ja. Men det er ikke fordi, vi har smagt på en kop nu. Vi bare tænker, den smager rigtig, rigtig godt, den her. Vi er lidt skeptiske, ikke? Ja, og ked af at se Mogens Jensen hænge så meget ud med landbrugslobbyen og sådan noget der, ikke? Ja. Helt skævt. Ja, han er... Ja. Ja. Nu vil jeg ikke sige noget grimt, men ja, det er lidt kedeligt. Joachim? Det, jeg arbejder på, er det sådan en liste politiske holdninger, I har til forskellige ting, eller hvordan... Ja, partiprogrammet. Ja, altså, partiprogrammet er jo det her med, at vi har nogle kapitler med nogle overskrifter, f.eks. klima, og så er der nogle underoverskrifter, som f.eks. energi, landbrug og så videre, ikke? Og så er der, altså man kan sige, er der punkter til forslag, konkrete forslag? Bolig, psykiatrien, ja, sundhedsvæsenet. Altså det her med, at alle nye bygninger skal isoleres og være energivenlige og have solfanger på taget og alt muligt, ikke? Altså, så det er det der med, at ja, konkrete lovforslag. Og det har I også det, hvis det slet ikke har noget med miljø og... Ja, lige præcis. Altså, der, ja, fordi så er der fx en, der hedder
jamen social retfærdighed generelt jo også er jo indenunder, ikke? Men vi kommer også ind på, altså med uddannelse, og der er alt muligt, alt muligt. Og det er, og alt hele udgangspunktet er simpelthen fra den veganske og økocentriske tankegang, ikke? Altså etik og natur. Og formatet er en indledning. En indledning, det her, det kunne godt tænke os at se, det her ministerie på det her område, det her, det er vores vision for fremtiden, og det her, det er de forslag, vi har til at komme i den retning. Ja. Men det er ikke nødvendigvis lovforslag, vi går ind og sætter på gulvet på dag 1, men det er det, som folk skal vælge sig ind på, og det er den retning, vi gerne vil i. Præcis, sådan så folk kan se, om vi har faktisk konkrete, gennemtænkte løsninger, som vi har fundet frem til sammen med eksperter på området. Det er det, vores politiprogram er. Vi gør det, vi konsulterer nogle eksperter på området, ikke? Ja. Og så hører dem, hvad synes I om det her? Det her selvfølgelig har vi også selv nogle holdninger. Ja, har I nogle input? Er der noget, der er vigtigt? Har vi forstået det her rigtigt? Fordi vi ikke selv er miljøforskere, ikke? Sådan nogle ting. Og så vidt det er muligt, nørkler Michael og jeg med et stemmesystem, så alle medlemmer kan stemme på, eller på lovforslaget, så vi kan få en idé om, hvad vi medlemmerne af partiet gerne altid, ikke? Ja. Så det ikke bliver så repræsentativt, som det er i øjeblikket. Men der vil jeg rigtig gerne komme med en rigtig god et indspark, fordi, hvad hedder det, det hollandske parti igen, de havde så været i Folketinget i nogle år, kalder jeg det bare det, fordi det er det, der svarer til Folketinget i Danmark. De har været i Folketinget i nogle år, og så har de selvfølgelig stemt på en masse lovforslag med de her fire principper som deres refleksionsværktøjer, ikke? Og så skrev de ud til samtlige af deres medlemmer, hvis I kunne bestemme på de her lovforslag, hvad ville I så sige, ja eller nej? Og det viste sig faktisk, at det var omkring 97% af deres medlemmer, der var helt enige i alle deres ja og nej. Ja, og det er simpelthen, det er så stærkt et fundament og tankerefleksionsværktøj. Ja, så det er virkelig stort, og det er virkelig, virkelig flot. Så prøv at tage de fire principper selv, og gå hjem og prøv at lege med nogle af de der lovforslag. Altså, det første der, det er jo noget, der godt kan være uenighed om, tænker jeg. Ja, men lige præcis. Nej, altså, det første til højre. Det første spørgsmål. Ja, der skal en først øremærke barsel til mænd, ikke? Ja, og, man, og så er der jo selvfølgelig nogle faldgrupper, som man jo så ved, når man har læst om lovforslaget, ikke? Som det her med, at hvis mænd får de her 2 måneders øremærke, så mister moren det. Også selvom manden vælger det eller ej, så har, hvis man indfører lovforslaget, så har moren kun 10 måneders barsel. Ja. Så det er jo faktisk at tage 2 måneder for barnet, hvis paren ikke vælger at bruge dem. Ja. Ikke? Så det er sådan, der er rigtig mange ting i det. Og ja. Det er selvfølgelig mindre personlig frihed, kan man sige. Ja. Ja. Mm-hmm. Ja. Det skal være noget andet, der er opbøjet. Jamen det er det. Så det er virkelig, har været virkelig sjovt at sidde og lege med de her ting selv. Og at se, hvor stærke de her principper faktisk er. Mm-hmm. Vi vil rigtig gerne bevare den foreningskultur, vi har i øjeblikket, hvor dem, der er med i medlemmer i partiet, har mulighed for at få indflydelse og blive hørt og sådan noget der. Så det er ikke bare, nu synes Henrik og Lisel, hvem ellers der er ordfører på det område, at nu kører vi dem her igennem og sådan noget. Vi vil altid konsultere baglandet og sådan noget der. Det her er jo ikke vores parti, det er en mulighed for en gruppe af mennesker at få repræsentation i en helt ny retning. Veganisme eller økocentrisme eller hvad du vil kalde det. Ja, præcis. Så kom ind og ræk hånden op, når vi skal stemme om det her en dag. Og så make your case for, hvorfor at det ene eller det andet. Jeg tænker, at du ikke vil have, at man skal være med her, kunne jeg forestille mig. Du vælger mere frihed, ikke? Du er lidt liberal. På det der punkt, jeg må sige, det tager mig op. Præcis, fordi man fjerner valgfriheden fra familien. Og det, vi kommer frem til præcis det samme. Det er det der med at fjerne valgfriheden fra familien, som er dem, der bare skal varetage barnets interesse. Jo ikke, fordi medfølelsen, den skal jo være til barnet. Og dernæst til hele familien som en enhed, ikke? Så det er det der med, hvor skal ansvaret så lægges, hvis man synes, der er et problem med, at mænd ikke er nok sammen med deres babyer, eller whatever, ikke? Så, men som udgangspunkt, jamen, så vil det blive et nej, men lad os kigge på, hvad vi så kan gøre for at støtte familien og ligestillingen, og det er det, der handler om, ikke? Vi vil rigtig gerne være det modsatte af Liberal Alliance i sidste valgperiode, ikke uden yderligere sammenligning, men det her med, at politikerne lige pludselig påtager sig en eller anden idé, og så løber med den, uden at konsultere baglandet overhovedet. Ja. Altså, vi vil gerne bygge fundament for vegansk politik, men ikke nødvendigvis, hvad dem, der bestemmer, hvad der skal være i politik eller noget. Men vi er nødt til at spille et lovprogram ud, så det gør vi, og så må vi diskutere det i foreningen, og så er der noget, der skal af og på, og sådan noget der. Men super godt spørgsmål. Jonas? Ja, tak. Nu er jeg jo medlem af partiet, så jeg er så fræk at sige, mange tak for det. Vi er vores. Ja, selvfølgelig. I forhold til det med at være aktivist, du snakker om det til at starte med.
hvorvidt tør vi sådan sige, at vi er aktivister? Nej. I forhold til at være politikere? Altså, kan man sådan? På min Instagram, så står der, jeg er aktivist-politiker. Okay. Ja. Godt kringlet. Det er min titel, eller det er mit arbejde, det er, jeg er aktivist-politiker. Og det er jo netop det der med, at græsrødderne er så vigtige. Det er så vigtigt at komme ud og stå ved, hvad man mener, der skal ændres til alles interesse. Ikke? Så vi holder os ikke fra at gå ud og lave aktivisme overhovedet, men vi bruger det så også bare i et politisk felt. Så alt politik er jo startet med noget aktivisme. Ja, og politik er en form for aktivisme. Altså man kan sige, alt politik er startet en form for aktivisme, ikke? Altså det har været, så har det været bønderne, der lavede aktivisme for at få deres stemme ind, så har det været kvinderne, der gjorde det, så har det været, altså alt politik udspringer fra aktivisme. Så, og det vil vi gerne holde fast i. Det er en del af vores identitet, som jeg også snakkede om i starten. Den der ildsjæl, der virkelig, det er fandme uretfærdigt, det skal vi gøre os noget ved. Den skal vi jo blive ved at have. Så jeg er aktivist-politiker. Super pro-aktivisme, og vi har heldigvis i Danmark et super godt foreningsliv. Vi har politik, som gør, at vi kan have et godt foreningsliv. Der er noget tipsfinansiering, noget offentlig finansiering og sådan noget. Det vil vi helt sikkert holde fast i. Måske endda udvide det. Fordi vi skal have borgerne, både fordi der ikke er så mange arbejdstimer til folk med i fremtiden, alt bliver automatiseret osv. Vi skal have borgerne meget længere i den politiske projekt. Hvis man synes, der skal ske et andet i sin lokale kommune, så skal man lave en forening, og så skal man kæmpe for at få en ny svømmehal, eller hvad fanden nu, der siger, man gerne vil have, ikke? I stedet for det med bare at sætte kryds hver fjerde år. Præcis. Der er så mange kompetencer derude, så de skal bruges. Ja, helt klart. Rigtig godt spørgsmål. Men vi fortsætter med at gå til Cube, og måske også åbne en dør i en krisestal en gang imellem og sådan noget. Ikke åbne en dør, vi kigger efter åbne dør. Det er også super nemt, hvis de bare smider linene ud af vejen. Det var den der film der. Det var virkelig bare, vi kører en tur på Falster, og så siger hey, Michael, altså Mondberg, sådan, hey, der var et eller andet der, hvor han hvad? Og så bakker han, og så kigger vi lige, og så ligger de der bare, ikke? Og det, der var en kat, der lige havde spist af en af dem, ikke? Og den kat kan gå ind og lægge sig i en spædbarns vugge med alle mulige mærkelige bakterier, ikke? Altså, at det der med, det er jo fuldstændig absurd, at de har lov til bare at lægge lige ud. De så den der kæmpe hul i halsen. Og det er et normalt syn, når man går ud og kigger på landet. Det er helt normalt. Det er jo fuldstændig absurd, at det kan lade sig gøre. Og at det er socialt acceptabelt. Altså, det er jo absurd, at det er socialt acceptabelt, at flere millioner dyr bliver smidt i skraldespanden på den måde. I forhold til vores miljø- og fødevarepolitik i Danmark, så har det faktisk ikke været manglende velvilje de sidste par år, der har gjort, at vi er landet, hvor vi er. Selvfølgelig har der været nogle landbrugsinteresser, men vi har bare haft nogle opgaver, hvor man har sagt, at de er for store til at løse. Altså den her opgave med opbevaring af produktionsdyr, MRSA-opgaven, den her opgave med transporten, fordi så det er eksploderet med 1 million mere hvert år de sidste 10 år, der blev transporteret ud af landet. Så man har bare konstateret, at myndighederne ikke har mulighed for at gøre noget ved det, og så har man sådan lidt ignoreret lovgivningen. Så mange af de ting, vi vil, det handler slet ikke om nye lov, det handler bare om at implementere de ting, som man allerede har besluttet. Borgerne har besluttet, det er det, vi gerne vil have. Ja. Men som ikke er effektueret. Altså skal der ikke være undtagelser for det ene sprøjtegift efter det andet, og det der med landbruget konstant får lov at få undtagelser fra lovgivningen, ikke? Hele tiden. Det er bare ikke, det er jo ikke i orden. Og så er de nødt til at operere på markedsvilkår. Ja, så man er nødt til at betale energiopgift som alle andre, når man fylder diesel i traktoren, skal det ikke koste 2 kroner per liter. Det er nødt til at koste det samme som for alle andre, der forurener. Ja, det koster også for snerydderne at putte diesel i traktoren. Ikke? Det koster også for alle mulige andre at gøre det. Ikke? Altså, det er jo... Og så, hvis man ikke kan operere på markedsvilkår, så er det fordi, man har et ineffektivt produkt, og så må man lægge om og lave noget andet. Ikke?